Ej, hvor er det dejligt, skat. Vi endelig har fundet et dejligt hotel ude på landet. Ja. Jamen, hvor kan jeg få højt der? Har du husket cremen? Altid. Jeg smutter lige ned. Ja. Det er dejligt, vi helt alene i det her store hus. Ja. Ikke skat? Ja. Ja! Du er så god! Det er min tidligere pædagog! Så er jeg så. Du er så god, jeg har savnet dig så meget. Du er så god. Du er så god. Jeg kan næsten ikke holde det ud. Du kan næsten ikke holde det ud. Efter en hed nat 6 ved Gunnar skulle have Jensen til at vaske sig. Hvorfor løber de alle sammen? Hvorfor løber alle fra mig? Hvordan kan nogen udstille sig sådan der? Det er jo klamt. Ew! Hvad er det? Wow, hvad var det der skete der? Det har jeg aldrig prøvet før, sådan noget så vemmeligt. Jeg vil bare gerne lege. Gå Jensen! Gå Jensen! Ved du hvad der lige er sket? Jeg har set et spøgelse. Det er jeg også! Vi er nødt til at stoppe det, inden det går vildt! Det er Ghostbusters! Fedt look, jeg har fået her, mand! Hvad skal jeg få hjælpen, mand? det har jeg lige glemt. 2 sekunder. Sådan, mand! Vi skal finde det spøgelse nu! Ja, mand! Ghostbusters! Afsted! Afsted, siger jeg dig! Han er i køkkenet! Han er ikke i kælderen! Han er ikke på altanen! Han er ikke på taget! Han er ikke på toilettet! Hvad sker der? Jeg kan høre noget. Det kan jeg også. Skal vi gå ned og tjekke det? Lad os gøre det, skal. Kom så. Jeg ved hvorfor I er kommet. I er kommet for at tilintetgøre mig. Men den eneste måde I kan tilintetgøre mig, det er ved at vinde i en dansebattle. Vi modtager udfordringen! DJ, hit it! Okay, vi er klar. Nej, I besejrer mig i danseduellen. Hvordan kunne det ske? Vi besejrede ham. Ja. Så begyndte seng på det. Et mand til mand. Kom ud og ud med det røvhul.
I rollen som Gunrad, Sebastian Junker. Hvad så, piger? I rollen som herr Jensen, Miki Andersen. I skal ikke være bange for at springe ud, drenge. Sådan der. Er den på pause? Når der står rec, er der på pause, ikke? Nej. Hvad så? Nej. Hvad? Bare dig. Hvad? Du er umådelig grim. Hvad mener du? Hvad er det, der står der? Hvor langt der skal stå der? Der står rød og så rec. Nej. Hvad så? Ej, hvor er du dum, mand. Jeg skal i gang med at filme New York. Jeg har bare stået. Nej, nu har du udlagt det hele. Nej, I besejrede mig i danseduellen. Hvordan kunne det ske? Nej, jeg stoppede før. Nej.